Det er en udbredt misforståelse, at en hund og en kat ikke kan enes. Det kan sagtens lade sig gøre at forene de to, men det kræver dog en god portion tålmodighed. Hvis man holder sig til et par tommelfingerregler, så kan fremmede sagtens blive bedste venner. Hundens og kattens forskellige sprog kan give anledning til misforståelser. Et eksempel. Når en hund lover med halen, betyder det som regel, at den er glad og forventningsfuld. Katten kan dog tolke dette signal som en truende advarsel. Det er nemlig sådan, at katte giver andre katte en advarsel på kattesprog. Denne forståelsesproces i kommunikationen mellem forskellige arter tager lang tid. Hvis begge dyr vokser op sammen og tilbringer meget tid sammen i deres unge år, vender de sig hurtigere til hinanden. Det er dog også muligt at sammenføre voksne dyr. Det bliver en smule nemmere, hvis dyrene er jævnaldrende, for en meget aktiv hundehvalp bliver måske for meget for en seniorkat. Dyrenes personligheder spiller dog en større rolle end deres alder. Dyr med lignende gemytter forstår ofte hinanden bedre. Det vil altså sige rolig med rolig og aktiv med aktiv. Sammenføringen lykkes bedst, hvis begge dyr ikke har dårlige erfaringer med den anden art. Normalt er det nemmere at indføre en kat i en hundeflok, da hunde er flokdyr og derfor generelt er bedre til at byde nye medlemmer velkomne. Inden sammenføringen skal du planlægge det hele i detaljer og ikke overlade noget til tilfældighederne. God forberedelse gør sammenføringen meget lettere. Når der kommer et nyt dyr i huset, så betyder det en masse nye lugte for den gamle beboer. Dit dyr skal derfor allerede på forhånd vende sig til de nye lyde og lugte. Man kan forberede en kat på den nye tilflytter ved hjælp af en lyd-CD med hundegøen. Skru langsomt op for lyden, indtil hundens gøen kan høres på normal lydstyrke. Et tæppe med den nye beboers lugt hjælper dyret med at vende sig til og affinde sig med de nye lugte. Forbind disse situationer med noget positivt ved hjælp af godbidder. I de første dage skal den nyankomne have mulighed for at trække sig tilbage i et separat værelse. Det andet dyr må ikke komme ind i værelset. I sit private område kan det nye dyr vende sig til de nye omgivelser allerede inden det første møde. En kat vil normalt helst trække sig tilbage på høje steder. De kan skjule sig i en ko eller i en hule og finde ro. Kattens fodringsplads skal ligeledes være et højt sted. På den måde kan hunden ikke stjæle kattens mad. Sørg for at beholde fodringspladserne adskilt efter sammenføringen. Stil kattetoilettet i et separat værelse. Hunden skal aldrig have adgang til dette værelse, da det kan overskride kattens privatsfære. I den første tid kan det være en god idé med et gitter i døråbningen. På den måde kan dyrene betragte og snuse til hinanden. Sørg for hele tiden at være opmærksom på dyrenes kropssprog og undgå for alt i verden, at et af dyrene bliver bange. Tænk også på, at en kat sagtens kan springe over gitteret. Mens hunden er ude for at blive luftet, eller mens katten går en tur udenfor, kan den nye beboer udforske resten af boligen i ro og mag. Når begge dyr er klar til det første møde, skal du sørge for, at de er mentalt trætte og at de er blevet fodret. Leg med katten eller en lang gåtur med hunden samt en portion mad skaber en afslappet stemning for begge parter. Sørg for, at du har en person til at hjælpe dig ved det første møde. På den måde kan du bevare overblikket og koncentrere dig om det, der sker. Det første møde bliver bedst i et stress- og støjfrit miljø. Fjernsynet og radioen skal derfor være slukket. Da din sindsstemning også smitter af på dyrene, skal du desuden selv være afslappet og ikke nervøs. Det er bedst at have hunden i snor under det første møde. Den må under ingen omstændigheder jagte katten eller se den som et bytte. Lad være med at forcere eller tvinge dyrene til noget. Ved det første møde er det nok, at dyrene ser på og snuser i retning af hinanden. Dyrene bestemmer selv, hvor langt de vil gå. Katten skal altid have mulighed for flugt. Lad være med at undervurdere en dominant kats virkning. Ingen af dyrene må føle sig skræmte. Hvis begge dyr forholder sig i ro i hinandens selskab, kan du uddele godbidder. Du skal ikke tolerere stridigheder. Hvis et af dyrene markerer over for det andet, skal du reagere roligt, men bestemt, og prøve igen på et senere tidspunkt. Giv også dyrene pauser, hvor de kan sunde sig. Tilvænningen tager lang tid og forudsætter stor tålmodighed. Tilbagefald er normalt. Tænk over, at en sammenføring ikke altid lykkes.
Derfor skal du fortsætte med at betragte dyrene selv efter den første tilvænningsfase. Lad aldrig dyrene være alene sammen, før du er 100% sikker på, at de forstår hinanden. Dyrene skal her overhovedet ikke vise tegn på angst eller modstand i hinandens nærhed. Du må ikke forsømme nogen af dyrene, og du skal sørge for at give dem begge den opmærksomhed, de har brug for. På den måde undgår du også, at et af dyrene bliver jaloux, og så står der intet i vejen for et stressfrit samliv.